Vi er i dag taget ud på Ribes marker for at undersøge muldvarpeskud. Vi har mange af dem her omkring for tiden, så vi vil undersøge, hvad der får dem til at skyde op. Som I kan se, er hele marken nærmest fyldt med dem. Og vi undersøger, om det måske kan være, fordi der er for meget vand i jorden til, at muldvarpene simpelthen kan trække vejret dernede under. Meget spændende. Det er en super svær undersøgelse, hvor vi må gå i ekstreme forsøgstilstande for at finde ud af, hvad man kan være disse fænomener. Blandt andet bliver vi muligvis nødt til at bruge bjørnedyret, som er det der lille insektlignende dyr, der kan holde sig selv tørret ud i flere hundrede år, for så at leve op igen i vand, for at se, om der egentlig er vand nede i deres skud, eller om det bare er noget, vi forestiller os. Jeg har i hvert fald fundet et cigaretskod. Det er første trin på forsøget. Eftersom en smøg har kunnet slukke i denne jord, vedder vi på, at vandindholdet er højt.